1 første gang. Hej, jeg hedder Martin Barnevits og er instruktør på spillefilmen Dannys Dommedag. Filmen handler om to brødre, som hader hinanden. Du har drukket af mælken, din nar! Men så bliver tvunget til at arbejde sammen, da monster fra havet invaderer hele landet. Jeg hedder William Jønk, jeg er 16 år gammel, og det er mig, der er Danny i filmen Dannys Dommedag. Og værsgo! Jeg er i hangar nummer 7, og det her, det er kælderen, hvor vi bor. Vi bor for vand. Vi er sultne. Danny! Danny, de er på gangene. Hold jer, hold jer! Danny, hvad sker der? Arbejdernes Landsbank støtter dansk film.